你过瘾的啦。Med Rocco Romeo over i Toronto FC. De har et fint samarbejde med HB Køge. Ja. Jeg søger lige altså at komme frem til noget, og der er altså muligheder for fremad Amager. Jeg afslutter lige ud fra, og det sidder fantastisk! Og simpelthen vidunderligt sparket ind til 1-1 af Franco Atgu. Nu har vi talt om, de er alene med målmanden, og de har haft mange af de der, og de har svært ved at score, så hammer de sådan en ind. Altså, så... ja. Vild begejstring. Thor Lange, det bliver to vidt forskellige halvleje. Hvorfor gør det? Den første halvleje, så... får vi i hvert fald skabt nogle chancer, vi får scoret et flot mål af Franco. Vi lukker også et mål ind, som er godt hættet ind af HB Køges angriber, men den anden halvleg så bliver det lidt, at begge hold, de måske er glade for det ene point og bange for at tage det, og det koster lidt mere at tage et end at vinde to. En ting er, at det bliver en tæt affære, jamen egentlig både første og også i anden halvleg, men hvad siger du til det ude på lægterne? Der vinder vi all in, gør vi ikke det? Det er der ingen som helst tvivl om. Supporterne var helt fantastiske. De gang igennem 2x45 minutter, og til trods for en lidt småkedelig anden halvleg, så er der gang inden, og det er vi glade for at se. Thor Lange, det var den første udekamp ud af rigtig, rigtig mange. Nu venter der en udebanekamp mod Roskilde. Kommer vi til at stå for presset på de udebanekampe og tage mere end bare et point med? Vi går for 3 point, selvom det er Roskilde ude, eller om det er Viborg hjemme, så det gør os ingenting, og vi skal til Roskilde, og vi skal gå for 3 point, selvom det er en udebanekamp.